Action. Og godmorgen og velkommen. Så er det blevet torsdag. Den er 20:08. Jeg har ligget vågen et godt stykke tid. Måske en halv time. I stedet for bare at kalde videoen god torsdag den 11. dag, den 19.20. Jeg ved ikke, hvad dato der er. Det er ved at være den 20. stykker. Så vil jeg kalde videoen. Jeg har brugt lommepenge de næste 3 år. Det er jo det, jeg har gjort. Men ved du hvad, lad os lige få noget lys ind. Jeg er faktisk lige vågen. Lad os bare starte en ny dag. Der er dejligt overskyet. Super godt. Hver dag. Overskyet super godt. Ingen sol i dag. Det er rigtig godt. Perfekt. Det er ikke noget, jeg savner. Der er sådan en sol, der bare koger nede hele dagen. Lad os lige vente til, jeg kommer tæt, og lyden er ikke så god på det der. Perfekt kamera der. Nej, lyden er ikke så god. Jeg skal være færdig. Jeg kan ikke stå og snakke til det der kamera. Jeg kan ikke stå og snakke 7 meter væk, 5 meter væk. Det kan man med det her. Kan man godt stå pænt stykke væk, der mikrofonen meget bedre. Men det her kamera til gengæld, det er godt til små lukkede rum. Som det her. Eller hvis man laver video i sådan et lille rum som her, eller en stue. Nu er min rum jo ikke særlig store. Nej, der er så 25 grader i dagen. Det er så bare det samme som altid. Der var også 25 grader de sidste 10 dage, når jeg vågnede, så indtil videre er det ikke den store forskel med temperatur. Det er jo temperaturen, der er problemet. Jeg er jo lige glad med, om det solen skinner eller overskyder nu. Det er jo temperaturen, jeg har problemet med varme. Men hvis der ikke bliver varmere end det her, så er der jo sket noget. Hvis temperaturen ikke stiger til mere end det her, så er der sket noget værre. Men indtil videre har det ikke været noget. Det er stadig 25 grader om natten. Det er alt for varmt. Nej, sidste forår, der lånte jeg jo 2x50.000. Og det var til 20% OP rente cirka. Det er, jeg tror det var cirka 3.000 kroner i afdrag på lån over 4 år. Og det er jo så, man låner 50.000 og så 75.000 tilbage igen per lån. Så det er cirka 150.000 kroner tilbage. Det er over 4 år, det har jeg jo regnet ud. Det er 4 gange 35.000. Det er lidt over 35.000 i afdrag om året. Og det er jo 4 år, det er altså noget med 1.400. Det er jo 3, 6, 9, 12. Plus 200, det er 1.400 dage. Det er 1.400 dage. 4 år lyder ikke så meget, men det er så over 1.400 dage. Og lidt over 35.000 om året. Så der er mine lommepenge, jeg har brugt. Nu har jeg afdrag på det over 1 år nu, men det er så over næste 3 år har jeg jo brugt mine lommepenge. Det går jo til det afdrag på lån her. Og så har jeg også en kassekredit minus 40.000. Det er sådan set de 2 store ting, jeg er tilbage. Jeg har det lån, der er tilbage, der er så snart 2,5 år tilbage. Jeg har betalt over 1 år på det. Snart er der kun 2,5 år tilbage. Så der er sådan 3. Nu siger jeg bare, at der er 3 år tilbage. Så det må jeg altså ikke en anden gang. Jeg må ikke gå ud og låne 50.000 kroner. Heller ikke over 3 år, fordi så 50.000, så er det jo måske 70.000 kroner tilbage over 3 år. Så er der jo 25.000 om året, jeg skal afdrage. Hvis jeg låner 50.000 kroner til 20% OP, og bare over 3 år, det er jo så 1.000 dage, skal jeg sige. Og så det er jo så cirka 25.000 om året med renter. Jamen, så har jeg jo brugt mine lommepenge næste 3 år.
Så lille økonomi, det har jeg ikke. Jeg har brug for, klart, det var et kæmpe forskel i mit liv, hvis jeg havde 3.000 kroner ekstra om måneden. Så det må jeg simpelthen ikke have 3.000 ekstra om måneden. Det er jo med. Jeg kan jo både betale en havneplads og mad og alt muligt. Jeg kan betale en havneplads til 500 om måneden. Så jeg svarer på. 3.000 om måneden. Jeg kan også betale mit mad fra Netto. 2.000 om måneden. Så det må jeg altså ikke. Så selvom jeg er på en førtidspension, som er meget højere end kontanthjælpen, så er det lidt under 2.000 kroner, så er jeg faktisk ikke råd til, at jeg kan bruge ud og låne 50.000 kroner i 3-4 år. Nej, nu er 50.000 kroner. På 50.000 kroner på 4 år, der er så også kun 1.500 måneder. Det er jo ikke 3.000. Nej, jeg regner som, at jeg låner 100.000 kroner på 4 år, det er 3.000 måneder. Så det må jeg ikke. Så hvis jeg skal låne noget, så skal det være meget små. Så skal det være 10.000 eller 20.000. 20.000 kroner. Over, så ikke så mange år, over 2-3 år, og helst 2 år. Så kort som muligt. Så, men lige nu må jeg må ikke låne mere nu. Fordi nu har jeg lån. Jeg ved, hvordan mit liv det bliver som nu. Det bliver bare som nu. Det er simpelthen for lang tid. Man kan ikke komme rundt 3 år, uden man har nogen lommepenge. Det dur altså ikke. Så det er det, der er sket nu. Det er mine lommepenge plus lidt mere til. Nu har jeg også mere end de der to lån. Jeg har mere end de der to lån på 50.000 stykker. Jeg har også en kassekredit, der er minus 40.000. Men en kassekredit passer meget bedre til min økonomi, der falder mit afdrag lidt. De der lån, det er bare afdrag, der er det samme altid 4 år. Min kassekredit, den falder lidt hver måned. Yes, nu klokken er 8:30. Jeg vil se videre på det her, den er faktisk meget god. High scores, det er om computerspils historie. De helt gamle bip-bip computerspil fra 70'erne op af 80'erne, til de der spillerkader med de der spillemaskiner. Arcade-maskiner, dem har jeg ikke spillet. Jeg spillede selvfølgelig lidt det i starten af 80'erne, ikke så meget. Så jeg havde ikke overdrevet mange penge. Jeg havde flere hundrede kroner hver måned til at kunne stå og spille dem. Det spillede jeg faktisk ikke så meget. Jeg har selvfølgelig spillet de der spilleautomater på Burger Bar, men det er altså ikke sådan, jeg har stået flere gange om ugen og brugt alle mine lommepenge på det. Det har jeg ikke. Jeg er begyndt sådan faktisk for at rigtig spille computer som næsten 30 år. Det var jo fik min første computer, som jeg var 31 år i år 2000. Det er 20 år siden, jeg fik min egen første PC. Så ellers har jeg jo brugt computer på mit studie i 1996, da jeg startede med at læse bibliotekar. Der brugte jeg computer, men der sad man ikke og spillede computerspil på den måde. Yes, nu vil jeg lige have en god dag. Nu vil jeg sidde og spise det her. Nej, nu vil jeg sige, nej, det må jeg ikke gøre. Det er jo så mig selv, jeg har brugt min lommepenge de næste 3 år. Så jeg har ikke nogen lommepenge før. Jeg har både fået betalt det her færdigt, de to lån på 50.000 plus. Har fået min kassekredit ned, så der er altså ikke nogen lommepenge til mig de næste 3 år. Så det er lang tid. Det er oven i 4,5 år nu. Så det kommer til at tage 7 år, det hele her. Jeg har gået 4,5 år nu afdraget. Og til februar 2021, om halvt det er 5 år. Så det er i nærheden af 6,5 år, det kommer til at tage det her. 7 år kommer til at koste mig 0,5 million kroner det hele med renter og alt. Så det var ikke så godt, og jeg har stadig ikke fået nogle af de ting, jeg godt vil have. En lille
brugt sejlbåd, kørekort og bil og sådan ting, så det kunne jeg jo godt have købt for en halv million, men det gjorde, fik jeg så ikke. Nu vil jeg spise det her. Giv en god dag.